også flot. Ja, pløj, det kan hun. Det går rigtig fint, det her i. Det er godt. Det er dygtig, Rose. Ja, det er du. Kom. Ja. Ja. Sådan, ja. Kast og styre skuden. Den ene ende. Ja, det er flot. Det var dygtig. Du kunne have været en rigtig god arbejdshest. Det kunne du. Rigtig god. Skal der nå at blive endnu? Går du måtten og det hele med dernede? Ja, jeg har filmet måtten og det hele der. Det var godt. Ja. Så er Rosie. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Dygtig, Rose. Du er meget dygtig. Og den er faktisk tung, fordi det er sådan en gummimåtte til at ligge i boksen, så den er rimelig tung at slæve på. Og meget dygtig, Rose. Hun er gået med seletøj hele dagen, fordi hun var ikke så vild med haleremmen. Den tager hun lidt til, så nu er hun gået med den hele dagen ude på folden. Ja. Og i morgen der rejser du hjem til Børge, og i overmorgen rejser du hjem til Pia og hendes mor. Ja, så bliver du fin kørehest derovre. Så holder du det jo godt. Ja, så er jeg jo snart spændt dig for.